Mit navn er Nikolaj Sæthe, og i dag vil jeg gerne vise dig en sjov og spændende øvelse, som du kan lave, når du går og træner dit korte spil rundt omkring grinen. Øvelsen går ud på, at vi skal blive bedre til at huske, hvor vi egentlig gerne vil have bolden til at slutte henne. Og hvad mener jeg lige med det? Jo, hvis grinen den nu hælder meget den her vej her, og pinden står lige her, så er det måske ikke en så god idé at slå sit chip herop, så man har et svært ned ad bakpot ned til hullet. Så der vil det måske være fint lige at kunne sige, okay, jeg vil gerne have at være sikker på, at den slutter lige til venstre for hullet. Det er bedre at være 2 meter venstre om hullet, end det at være 1,5 meter højre om hullet, fordi så har jeg et ned ad bakpot. Så vi øver os i, hvor vi lidt gerne vil have bolden til at slutte rundt omkring hullet. I hvert fald bare bevidstheden omkring det. Og en super simpel måde, vi kan gøre det her på, og øve at slå den derhen på, det er ved at inden vi har et slag, når vi går og træner, så tager vi en lille tige, og så kaster vi den tige. Og så den vej, spidsen den lander, det er det sted, bolden skal slutte. Så det kan enten, måske hvis den lander til højre, så vil jeg bare gerne have den lander til højre for hullet. Det kan være, den lander højre og lidt lang, så vil jeg gerne have det op lidt langt højere af pinden. Og sådan kan det være hele vejen rundt, så forestil dig et ur med viserne. Det er cirka det omkring, vi gerne vil have bolden til at slutte. Så lad os prøve en gang. Jeg kaster tigen. Den peger den her vej her. Så det vil sige kort venstre af hullet skal den her slutte. Og så må vi finde ud af, hvordan søren vi kan gøre det. Så vælger vi selvfølgelig jern. Vi kører vores normale rutine, som vi vil gøre. Og så ser vi, om vi kan få det til at lykkes. Så kort venstre af hullet. Det er målet på det slag her. Ikke noget super godt forsøg. Den er måske lige akkurat venstre for hullet, men den er godt nok lige en 6-7 meter kort. Men man kan sige, ideen, den får du. Vi skal slutte i den rigtige zone, og jo bedre vi bliver, jo tættere får vi den selvfølgelig på hullet inden i den rigtige zone. Det er super god træning, det er super sjovt. Prøv det næste gang du står og skal træne dit korte spil.